Velkommen til. I dag skal vi prøve Fall Guys Loot Only Challenge. I Fortnite her ved Classic Hordes er der den her Fall Guys forhindringsbane. Jo hurtigere man klarer den, jo bedre loot får man. Og så skal vi prøve at vinde spil kun med de, hvor vi får fra Fall Guys. Er du ny, håber du lyst til at abonnere, det gratis, så kunne være mega fedt. Den nye Fortnite-sæson kommer på fredag, og skal du have den nye Battle Pass, så glem ikke at skrive min kode i iTunes. Det kan du gøre allerede nu. Tusind tak til alle, der støtter mig. Det betyder virkelig meget. Du kan lige nu få fingrene i mit helt nye merch. Keyhanger, nøglering, armbånd. Hop ind og find det og meget andet på goingame.dk. Og Fall Guys banden altså er derovre, som vi kan se. Så vi skal faktisk bare hoppe med det samme. Og så har jeg taget Dr. Doom på fra Marvel. Og sådan jo er i guld selvfølgelig. Fordi det live-event, der var for kort tid siden, det var sindssygt fedt. Hvis du ikke har set det, så lavede jeg en video med det. Så skulle jeg hoppe ind og tjekke ud. Det var et sindssygt fedt event. Der var en kæmpe eksplosion hernede ved ørkenen, men hvad der skete, hvis du ikke har set det, så kan du hoppe ind og tjekke ud. Og så skal vi ellers hoppe til den her Fall Guys banen her. Og klare den så hurtigt som muligt for at få noget. Det er rimelig godt loot. Men landing den er en lille smule lav til at lande deroppe, så bliver vi teleporteret ned. I stedet for, så lander vi herovre. Den her bøn her, der står og holder en krone. Og en der. Jeg vil prøve en pickaxe, mand. Jeg tror, jeg accepterer alt for hurtigt. Lad os se, 50 sekunder har vi til at klare den der bane her. Hvis så får vi noget rimelig godt loot. Og jeet. Det er meget sjovt, man bare kan hoppe sådan der frem. Hen på den her, der står rundt. Og så løb her på kanten. Så går det en lille smule hurtigere. Og så hen på dem her. Så næste. Næste igen. Perfekt. Så har vi de her hoppepuder. Og tredje. Gør vi sådan der. Super. Det var også første forsøg. Og så har vi den der. Løber lige rundt. Det så meget godt ud. Tror vi klarer den. Der er stadig 8 sekunder. Og yeet. Klemte og yeet fremad med den. Nu har vi altså en guldpengvin. Lad os prøve at se, hvad loot vi kan bruge. Jeg tager en under os med den. Okay, vi har en SMG og så en combat. What? Vi har ikke fået nogen shotgun. Okay, det bliver altså rimelig svært. Hvor er du henne? Står der. Du kiggede den forkerte vej. Lad os bare komme videre. Jeg finder nogle fight. Hvor er den derovre? Det var så fedt, hvis jeg kunne shockwave hen, og så få din pingvin. Så hvis det er muligt, det vil jeg så meget prøve at gøre. Så vi kan få en shotgun. Hvor lander du henne? Jeg ved det ikke helt om. Du lander i busken måske. Nope, det gjorde du ikke. Lad os skud henne. Hvor er den der? Nice. Ring til. Okay, sindssygt. 2 kills. Jeg tror, det der det også er Fall Guys loot med den. Altså, jeg tør ikke tage det, hvis det ikke er. Selvom shockwaves, dem kan vi godt tage. Er der flere her? Det ser rimelig tomt ud med den. Lad os lige få taget de her test dernede. Et big shield. Nope, der var minis. Hvad med den der? Der var heller ikke noget. Der ligger bare sådan 2 miniguns lige ved siden af den. Og de er så sindssygt med den. Dem kan vi heller ikke tage. For ikke så længe siden, så var der altså en Disney livestream, hvor jeg Fortnite var med. Og der kommer altså nogle sindssyge Disney skins til Fortnite. Der var altså blandt andet dem her fra, at de utrolige ser så nice ud. Og de kan altså komme ind i Fortnite. Altså mange ting, som de arbejder på. Det er sindssygt fedt. Lad os lige bare komme ind i bilen og jeg får fundet nogen, vi kan fight. En medalje over ved Lavish. Lad os prøve at køre derhen til. Men at fight nu uden shotgun, det bliver en lille smule svært, men så vi prøver. 2 personer her ved det her hus her. Jeg kan blive der. Jeg skal ikke tage en bil og flygte fra mig. Altså, hvad er det for noget? Jeg tror bare, at jeg ikke har en shotgun. Så tror jeg, med glæde, du vil fight mig. Prøv at flygte der. Så jeg kommer til at køre efter dig. Jeg tror, du har været inde i de her ruiner her. Så lad os gå ud. Og så se, om du er herinde. Yep. Altså, fodtrin. Ej, så tager du min bil. Hvad laver du? Jeet. Vi skal bare efter dig. Der er du. Hvor er det før? Er du stille? Hvad så? Jeet. Jeg skal så meget efter dig. Og så. Nej, det er løgn. Altså, 1 HP. Jeet. Kom så. Hvor er du henne der? 20 hvid. Jeg er så tæt på at få dig. Og alligevel så lykkedes det dig at slippe væk. 11 hvid. Jeg blev ved med at ramme en lille smule med den. Desværre ikke nok. Ej, det kunne være fedt, hvis jeg kunne få dig der med den. Desværre ikke. Jeg skulle lige heroppe. Måske er det ham med medaljen. Og så. Og så slidt. 108 hvid. Ja, jeg fik dig. Endelig. Så tager vi medaljen der. Og Nitro Fest med den. Den der combat, den kan vi desværre ikke tage. Og den der sidder helt derovre. Så kom dog. Spray på mig. Lad os have en lille spray fight. Men du flygter lige frem. Jeg vil så gerne tage den der, men det går altså af. Men til gengæld så er vi uendelig nice for nu. Så det er ret nice. Der skulle være en medalje rimelig tæt på, så lad os prøve at finde medaljen og jeg fight. Nu er der en. Og sådan en, der sniper derovre. Lad være med det. Og på det 40. Ej, den der bil skal bare lad os sprays. Kom så. Så springer den. Jeet.
Jeg skal bare afsted. Måske fight dig der herover i stedet for. Kan vi også godt gøre. Au. Vi ramte hinanden sådan rimelig godt. Bare ind til mig. Okay, ro på. Jeg var stadig klar på, at du ville. Jeg kom ind der. Så finder jeg mig om, og heldigvis har jeg stadig flere skud med en SMG tilbage. Og så tager vi da ja, din medalje. Okay, nice nok. Så har vi uendelig armo nu. Så den eneste medalje, vi mangler, er altså den der, der healer os op. Jeg tænker, jeg har fået alle de her kills der med. Ja, uden at have en shotgun. Og shotgun, det er altså det allervigtigste våben. Så det går altså rigtig godt. Og kronen der, kan vi tage den? Jeg ved ikke helt, har vi en krone? Der har vi ikke engang med den. Jeg tror, jeg gør sådan her. Men der fik vi den. Så tager vi colaen med igen. Oh. Du blev laseret rimelig hårdt. Tager vi medkættet, så lige får poppet det. Så tror jeg bare, vi tager medkættet med hernede. Sådan der. Helt sammen det alt. Så er det bare dit bild igen. Så lige få healet en omgang. Sådan der. Så er vi klar til at have faktisk den sidste medalje. Hvor gemmer du da så henne? Du gemmer dig derovre. Du er sikkert nede i bunkeren. Så der skal vi bare hen nu. Der har vi vores tidligere fight. Shotgun er ikke blevet taget. Der er vores fodtrin der, men vi skal altså hen til medaljen herovre. Så ud til, at du ikke er i bunkeren længere. Kører rundt i en bil der. Okay. Kom så. Lad os fight. Du skal da ikke flygte. Lad være med det der. Så hvorfor valgte bare flygt fra mig? Det forstår jeg ikke helt. Altså, du kørte en over med den. Kom tilbage og fight mig. Hvad er det, jeg gør du det? Så tog du en rift. 25. Du cracked. 25 hvid. Så. Cracked igen. Perfekt, og ej, hvor var det der sindssygt lavet op. Jeg takket være øen deroppe, så blev hun altså bare teleporteret uden hunden. Jeg egentlig gad det, fordi hun havde sådan en sniper. Hun snikker at snipe mig headshot med den. Den der kan vi ikke tage. Vi fik combat, og en gatekeeper kan vi heller ikke tage. Den er der dropback på. Så ja, vi har altså 7 kills, og der er stadig 14 tilbage i alt. Jeg skulle komme så langt her og få alle medaljer. Det havde jeg ikke troet, det ville ske stedet uden en shotgun. Skud herover, så skal vi bare afsted. En, der lige er død her. Men så fra bygningen deroppe. Der sker så meget op at fight dig nu. Det kan du så godt glæde dig til. Kom på 102. Yep. Jeg havde set dig. Jeg tror nok ikke, jeg havde. Og så. Altså, mit aim lige nu. Det er jo vanvittigt godt. Jeg laser alle, selvom de jeg prøver at flyve væk. Og hvad har vi? En forser og en mythic combat. Hvad hedder det? Gatekeeper. Men vi har stadig vores. Jeg blå SMG. Og guld combat. Og jeg er virkelig glad for, at vi fik den her guld combat, fordi den er altså sindssygt god. Vi har stadig på, der er 10 tilbage alt nu. Og det er fedt bare at hoppe rundt sådan der, fordi vi har nitro. Men lad os prøve at tage op til øen en gang. Og så lad os se, om der er andre, der kommer op til os. Vi kunne da godt tænkes. En bil dernede. Jeg tror stadig, du er inde i bilen. Yep. Det ser sådan ud. Nu der, zipline op. Det var dejligt nemt, Kjell. Tak fordi du kom op til mig. Og ja, på fredag den 16. august, der var der altså en ny sæson i Fortnite. Det bliver Marvel-tema, og det bliver så fedt. Og det ser altså vildt ud, så det bliver spændende. Og hvis du ikke har gjort det, så husk at abonnere, fordi jeg kommer til at lave nogle sindssygt fede videoer. Så husk at gå ned og trykke på abonnere. Og slå klokken til, så du går og klipper nogle videoer. Og lad os se, hvad får vi. Kom så. Der er ja, Flowberry. Og hvad har vi ellers? Der er ikke rigtig noget. Så det var det. Så spørgsmålet bare, hvor de sidste 5 personer, de gemmer sig henne. Måske til ned og ja, tage en rift, så vi kan finde en. Der er en herovre. Så skal vi bare have hen til den. Så ind i riften. Lad os se, om vi kan se nogen på vej hen til næste zone. Jeg tror, der er nogen, der er fejlet dernede. Der er i hvert fald en der går rundt. Stille og roligt sniger sig ind. Så lander vi heroppe. Der. Ej, det tog mig det kæld. Der kommer jeg ned til dig. Hvor er du hen, du der? Han kunne du tage mit kæld? Så får jeg bare dig ud. Så der er 3 andre tilbage. Hvor er de sidste 3 så henne? Vi er frem og jeg fight Dr. Doom. Det tror jeg ikke, jeg vil. Men så må vi jo ja, finde dem. En bil der. Han får 20 mænd. Der tænker sig rimelig god ud. Så den her fight, jeg skal passe lidt på med. Også en, der sniper efter os. Det er altså nogle gode spillere tilbage nu. Herover. Jeg tror altså, vi tager væk, fordi der er 2, der skyder. Så tager vi herover til vores gamle sted igen. Så der er 2 deroppe nu. Der er en tredje person et eller andet sted, jeg ikke ved, hvor jeg er. Men I kan se, I sidder der på rampen derover. Jeg kan læse der. Det gør jeg. Det var et eller andet. Har du så tænkt at sige, du havde sindssygt mange guldvåben. Den der Mythic og den der Legendary. Det er altså den der Vigo har haft. Der er stadig en person ned under os. Så er der altså en et andet sted, jeg ikke lige jeg helt ved, hvor jeg er henne. Prøv at gå ned lidt. Du sidder derinde. Ramt for 25. Du er også lidt ramt. Så kan jeg faktisk gøre sådan der. Så tager man den op igen. Så begynder den at heale med det samme, fordi når man først bliver ramt, så går noget tid, før den healer. Nej, den er ned under. Det er den tredje person. Sådan, der er altså kun én person tilbage. Det er hende, der er hernede. Så lige få poppet noget Flowberry. Super. Det er altså den bedste spiller, der er tilbage hernede. Alt dem bliver fightet. Her. Han får 76.
Christoph! Hvor tæt på at få dig. Hvor er så slidt med den. Så heldigvis har vi medaljerne. Jeg skal ikke tænke på, at jeg skal fight dig hurtigt. Solen den rykker altså også nu. Så vi tager bare sted i god tid. Så kan vi sidde et rigtig godt sted og laser dig. Vi sætter os her. Det er perfekt der. Du skal bare ikke have fat i nogen af de der miffigvåben. De er ude i storm nu. Der. Ej, jeg ramte ikke. Øj! Og for 102. Du er så meget på den. Jeg ved ikke, om du ved med den. Yep, det ved du nu i hvert fald. Det var altså, jeg foregår i slut only talents. Husk at give videoen en kæmpe stor like, hvis du kunne lide den, og hvis du glæder dig til den næste sæson. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.